sprog. Nu er det vist på tide at lære den nye Dynamo 3 Ultra at kende. Af med kludene. Sådan. Dynamo 3 Ultra er ny formel. Vaskepulver trænger helt ind i tøjets fibre og vasker nu rent allerede fra 30 grader. Kan I lide resultatet? Nå, det behøver jeg vist ikke at spørge om. Ny Dynamo 3 Ultra. Aldrig har renhed været så synlig og så blød.